Der er kommet nogle nye regler for parkering i Aarhus Kommune, og det er meget, meget dyrt at parkere nu, så det vil sige, at der kommer næsten ikke nogen kursister til update. Det skal vi lige prøve at kigge lidt nærmere på. Og her ser vi en febrilsk bilist, der leder efter et sted at parkere, men det er meget, meget svært for ham at finde et sted at parkere. Og her har vi igen en mand, som sidder og ikke rigtig ved, hvad han skal gøre af sig selv. Hvor han er der. Jeg kan bare lige se. Der er indført nye parkeringsregler i Aarhus, og her har vi en bilist, der simpelthen ikke ved, hvor han skal parkere, fordi der er ikke flere parkeringspladser i Aarhus. Hvordan har du det lige nu? Du kan ikke finde et sted at parkere? Jamen, det er da pisse irriterende, det her. Altså, det er gang på gang, man skal på det lortekurs herovre, så er det umuligt at få parkeret. Så hvad har du tænkt dig at gøre nu? Ja, men jeg regner med at tage den bøde, hvis den kommer, og så sende regningen til update. Det må da være rimeligt.